Det er nok den værste film, jeg nogensinde har set på Netflix. Prøv at se det her. Hvad er det, der gør mig så træt? Og hvem fanden er ham der? Hvorfor er det, du filmer? Og hvad er det også, du snakker om? Ved du hvad, jeg vil ved med, at du ikke engang kan lave en kortfilm, som er tæt på at nærme sig det niveau, som du selv. Skinner på den himmel. Jeg trækker hætten over hovedet. Save videoer på. Det snakker med over i din nu. Jeg nu sætter lov nu.